og klar til start. Der er starten gået til det 2.000 meter lange opgør. Ude i banen nummer 3, Nature Lover, under pres af 4, Follow Me, længere ude nummer 7, Emily i kampen om føringen. Emily skydes af hen imod første sving under Marcos Robaldo og tager til. Godt med der udvendigt, også på vej frem nummer 6, Go Go Dancer, Nicolas Dot, der kommer frem af i feltet nu anden. Tredje plads til nummer 4, Follow Me, derefter 5 var på Rola, siden hen nummer 3, Nature Lover, nede i feltet 2, Fool's Gold, 8, Dream in the Wind, og lukker lidt, gør 1, Alicat. De kommer op forbi publikum med nummer 7, Emily i front, op forbi her med godt og vel en omgang hjem til målstregen, åbner den op med mange længder, nummer 7, Emily. Efter Center Divide, der er Tempi og Julie Malmrose, den førende med flere længder her, tager virkelig chancen og går. I valgpræløb under Marcos Robaldo, der har fået den offensive taktik med hjemmefra at sætte ud til. Den sponsor rundt igennem staldsving i øjeblikket, mange længder i front bagud. Ja, nummer 6, Go Go Dancer sammen med nummer 4, Follow Me. Derude i anden ligger i ryg nummer 5, Aperole med Oliver Wilson, udvendig på nummer 3, Nature Lover. Siden hen nummer 8, Dream in the Wind. Emily er fortsat i front, men galoppen og springene bliver ikke intensiveret så hurtigt, som de har været. Men den er fortsat førende nummer 7, Emily 6, Go Go Dancer, kommer godt op udvendigt på nummer 4, Follow Me. Bagved det er Aperola nu, Go Go Dancer på jagt efter føringen inden sidste svinger får den. Nummer 6, Go Go Dancer overtager teten, så kommer Aperola fremad op til Go Go Dancer i sporene også nummer 8, Dream in the Wind, der prøver at komme op til 4, Follow Me. To Fool's Gold prøver at gå med, men det er Go Go Dancer og Aperola, der ligger på de to bedste pladser, de to forhåndsfavoritter. Nummer 6, Go Go Dancer, er fortsat gående på vej eventuelt hjem mod sejren i valgpræløb. Bagved ligger favoritten nummer 5, Aperola, prøver at udfordre, går op til nummer 6, Go Go Dancer, der holder sin fart heroppe igennem opløbet, de plejer den at gøre. 5, Aperola prøver, men 6, Go Go Dancer viser den fortsat vejen. Den er gået et superløb under Nicolai Stott, og den sejler hjem som vinder her, afviser Aperola. Den vinder Stutteri Torsgaardgårds valgpræløb, og det er netop Stutteri Torsgaardgård, der ejer en imponerende præstation af Go Go Dancer, der vandt foran Aperola. De to heste, som mange spillere havde fokus på i dag, de var første og anden i et stort løb.